I standbenet, det tager jeg udgangspunkt i, det er lige efter heel striket, og så lige inden toe off. Så det der sker her, der kan man se, først så laver jeg et heel strike ned, og så bagefter det så kommer jeg ned, så der sker en let plantar flexion i articulator talocoralis. Der sker en let flexion i knæet, og så er vi allerede flekteret, men vi går længere og længere, vi ekstenderer i vores articulator coxae lige nu. Så kan vi se, der sker i midstance, så har vi ekstenderet knæet igen i forhold til her. Der kommer mere dorsal flexion ned i articulator talocoralis, og der kommer endnu mere dorsal flexion her, og ekstenderet knæ fuldt ud, og længere ekstenderet articulator coxae. I benet, der bevæger sig ned mod trin. Jeg kan se her, der tager vi fra mid-swing, og så ned til heel strike. Så det der sker her, det er, der sker en flexion op i articulator coxae, lige herfra hertil. Så sker der et spark ud, så den ekstenderer i knæet, og så sker der en dorsal flexion i articulator talocoralis. Og i alle de her bevægelser, det sker i et sagittal plan og med en transversal akse. Hvilke muskler arbejder under bevægelsen i forhold til flexor og extensor? I standbenet, hvis vi tager udgangspunkt i det, så herfra så oppe i hoften, så er det rigtig meget din glute max, som der trækker den hele vejen over. Så er det selvfølgelig også din hamstrings, din semitendinosus, semimembranosus og biceps femoris. Udover det, så ekstenderer den ud i knæet, så det er primært din quadriceps, som der arbejder der. Og så hernede i articulator talocoralis, der sker ikke super meget arbejde lige nu, fordi at vi går ligesom bare over den, vi putter bare en masse power ned her. I forhold til bevægelsen ned mod trin, så din tibialis anterior arbejder rigtig hårdt på, eller arbejder ikke hårdt, men den arbejder i hvert fald på at holde din fod oppe i en dorsal flexion, sådan tæerne holdes op over jorden, og du kan få det der gode heel strike. Der er din quadriceps igen, som der ekstenderer dit knæ, og så er det din hip flexors, sådan noget som sartorius og iliopsoas for eksempel, som der arbejder den her hip flexion. Så først vil jeg lige snakke om, hvad koncentrisk og ekscentrisk er. Koncentrisk arbejde, det er, når du arbejder mod en modstand, og ekscentrisk arbejde, det er, når du arbejder med en modstand, men du bremser den op. Så i standfasen, så arbejder du koncentrisk op i din articulator coxae med gluteus maximus og hamstrings, fordi at du skal lave en ekstension i articulator coxae. Du laver en koncentrisk arbejde i en quadriceps, og så laver du også en lille smule koncentrisk arbejde nede i din flexor hallucis longus, hernede i din tå, i store tå, over talocoralis. Nede i talocoralis laver du koncentrisk arbejde, på grund af at du skal holde din fod op mod tyngdekraften, mest i din tibialis anterior primært. Du laver en ekstension her i articulator genus, så det er en quadriceps, der arbejder koncentrisk. Du laver også herfra og herud til, så laver du også koncentrisk arbejde i din hip flexor, og så er der også en lille smule ekscentrisk arbejde ude i din glute medius og hamstrings, for at arbejde som antagonister i det her, så de arbejder mod modstand og bremser dem stille og roligt op. Hvilke overordnede muskelgrupper arbejder som agonister og antagonister? Hvis vi tager udgangspunkt i hipflexerne her, så vil vi sige, at din quadriceps, eller din rectus femoris, og din hip flexors som sartorius og iliopsoas, de arbejder fremad, samtidig med at din glute maximus og din hamstrings, de arbejder som antagonister. Så agonisterne foran og antagonisterne bagpå. Igen hernede i articulator genus, så er det din quadriceps, som der laver agonistarbejdet, og så er det din
gastrocnemius og din hamstrings, som der laver antagonistarbejdet, fordi de prøver at få den flekteret. Ikke? De laver ikke flektionen, men de holder stabiliteten på den anden side. Er der andre muskelgrupper, der laver stabiliserende arbejde? I hvert fald den ene ting, som jeg ikke har snakket så meget om, det er glute medius. Det er noget, vi ikke så meget kan se her, men det er noget, man ser rigtig meget i Trendelenburg-tegnet. Det er, at de holder din hofte nede til din femur. Opgave 2, det omhandler ledundersøgelser, for eksempel. I ekstension i knæledet, så er det primært, at vi får primært 0 grader i ekstension. Vi finder ud af det ved, at patienten ligger ryglæggende med en pude under hælen eller under akillessenen. Så får vi patienten til at trække op i tæerne, så vidt muligt, løfte tæerne så vidt muligt, og så prøve at se, om de kan presse ned i briksen med deres knæ. I flektionen, så ligger patienten igen ryglæggende, uden nogen pude, men så prøver de at trække foden så tæt ind til deres numse som overhovedet muligt. Generelt er det godt at have et glidestykke hernede, sådan så der ikke kommer friktion fra briksen. Vi måler ledgraderne ved hjælp af, jeg kan ikke huske 100% hvad det hedder det her måleting, men vi sætter den på articulatio genus, hvor den ene går ned til trochanter major, den ene af vinklerne, og den anden går ned til den laterale malleol. I p-rom har jeg ikke nogen billeder, men måden man måler p-rom på, det er i ekstension i hvert fald, det kommer gerne til 0 grader også. Så lægger man en hånd proximalt for knæet, så det er lige op på quadriceps, og så den anden hånd ligger lige proximalt for anklen, så det er cirka på akillessenen. Så prøver vi at holde ved med den ene hånd og presse ned med den anden hånd. Eller presse ned med den første hånd og holde med den anden hånd ved akillessenen. Og så prøver man at måle det der. I flektionen så ligger de maveliggende i stedet for, hvor vi prøver at bøje knæet så langt op som overhovedet muligt op til deres numse igen, hvor vi indtil vi får et blødt stop eller et tomt stop. Og der kan man godt nogle gange komme helt vejen op på 160 grader. Udover det, så skal jeg lige snakke om Enfields. Bløddelsstop, som vi også lige snakkede om før i knæflektionen, det sker på grund af muskler. Så i knæflektionen vil der stoppes af hamstringsene, vores semitendinosus, semimembranosus og biceps femoris. Et stramt og fast stop vil være mere ligamentøst eller kapsulært. Det vil vi se med knæekstensionen, hvor at senerne og ligamenterne, eller senerne i hvert fald fra quadriceps og ligamentet mellem patella og tibialis anterior, det vil stoppe det. Det hårde og søse stop, det er hvis vi har noget knogle, som der stopper det. Det vil vi se i axial albuekstension, hvor olecranum herom går ned i fossa olecrani og stopper der. Og så har vi også det tomme stop, hvor at det er på grund af smerte, så det er simpelthen fordi at patienten ikke kan mere. Så fik vi en case. Person X kommer til dig, og i bevægeanalysen ses det, at hælene løftes fra gulvet, når vedkommende laver en squat. Så fik vi spørgsmålet, hvilke led vælger du at undersøge i forhold til A-rum og P-rum? Generelt så vil jeg se på articulatus talocoralis. Nu har jeg lige lavet en demonstration her, men man kan se her, at der er nedsat dorsal fleksion i articulatus talocораlis, og det er derfor, jeg gerne vil se i forhold til, om den har den samme A-rum og P-rum, som den skulle have. Det jeg så forventer at finde i talocораlis, det er en nedsat dorsal fleksion, som jeg snakkede om før, og så vil jeg også finde en stram Enfield, når jeg trykker på det her. Det min hypotese går lidt på, det er i forhold til triceps surae, primært musculus soleus, er stram her bagtil, så derfor vil den trække med op her. Triceps surae, den er lidt speciel, altså gastrocnemius i triceps surae vil jeg ikke tro var så stram igen, mest på grund af, at så ville der også måske være noget heroppe i knæledet, men det er primært musculus soleus, vi ser på.
Yes, så vil jeg snakke om articulatio cubiti, eller vores albueled. Articulatio cubiti, det har 3 knogler, det er humerus, ulna og radius. Det er et ægte led. Det er på grund af, at det har en ledhule. Det er et enkelt led. Det er fordi, at der er ikke noget, der deler den her ledhule. Det er sammensat, fordi at der er 3 knogler. Så der er mere end 2 knogler. Og så er det et hængsel og et drejeled samtidig. Det er også i parentes i kugleled, men det kommer vi lige til om lidt. De osøse ledflader, først mellem ulna og ulna, humerus og ulna, der har vi trochlea humeri og incisura trochlearis her på ulna, lige ved siden af olecranon. Det danner et hængselsled. Herover har vi capitulum humeri på humerus, og så har vi fovea articularis radi på radius, den er lille her. De danner faktisk et kugleled, men der er simpelthen så mange ligamenter og ting og sager af kapslen, som der holder fast i det, sådan så det ikke kan fungere som et kugleled, så man kalder det et indsnævret kugleled. Så er der også imellem ulna og radius, så har vi ledfladerne circumferentia articularis radi her rundt omkring, og så har vi incisura radialis her på ulna, og de danner et drejeled. Dens frihedsgrader, kugleledet har jo de 3 frihedsgrader, men det kan vi ikke regne med, fordi det er indsnævret. Så de frihedsgrader, vi arbejder med her, det er hængselsledets frihedsgrader. Det arbejder i en transversal plan et sagittal plan om en transversal akse. Sådan der. Og så er der drejeledet mellem ulna og radius, som der arbejder i det transversale plan om en vertikal akse, en skruakse, der går igennem her. Ligamenterne i albueledet, de vigtigste i hvert fald, det er de 2 kollaterale ligamenter på hver side. De går fra epikondylerne og ned, og så har vi en ligamentum annular radi, der går rundt om circumferentia fra ulna ud rundt om circumferentia og tilbage igen på den anden side her. Det der er vigtigt med de her ligamenter, det er, at ligamentum collaterale radiale, den går ned og insererer på ligamentum annular radi. Det gør den simpelthen, fordi at den ikke vil stoppe os i at lave den her drejebevægelse. I forhold til kapslen, så er det meget det samme. Den fibrøse kapsel går ned og kører over ligamentum annular radi for ikke at stoppe den her bevægelse. Udover det, den fibrøse kapsel, den er slap foran og bagtil. Der er sådan nogle, man skal godt kalde dem omslagsfolder, foran og bagtil, sådan som man kan gøre det her. Men den er stram fra siderne, så den kan ikke gå ud og vikle sig ud af ledet. Synoviale kapsel, så er der en vigtig punkt i hvert fald på den, det er, at den går fra brustgræn til brustgræn, som man kender normalt, men den har også en udposning hernede i bunden, recessus saciformis, som der gør igen, at man kan lave den her pronation og supination, sådan så den ikke sidder i vejen for den, altså den ikke sidder og strammer op hver eneste gang vi laver den ene eller den anden vej. Yes, lige til sidst, så har vi fibrokartilagenøse dannelser og andet. Der er ikke nogen fibrokartilagenøse dannelser, der er ikke en diski, der er ikke noget af den stil. Men i forhold til andet, så har vi lige en ting i hvert fald. Det er i forhold til musklerne. Der er 2 muskler, som der agerer som kapselspændere. Det er triceps og brachialis. Så det egentlig betyder, det er, at brachialis, der går herover ovenover, den tager fat i selve kapslen og holder den udefra, at den ikke kommer ind her i de små punkter og kommer til at sidde fast. Det samme gælder her om bagpå. Så har vi triceps til lige at trække ud i den fibrøse kapsel, sådan så den ikke kommer ind og sidder fast herinde mellem olecranon og recessus olecrani. Så vil jeg snakke om musklerne i articulatio cubiti. Der er utrolig mange muskler. Jeg kommer ikke til at gå igennem alle sammen, for det har jeg simpelthen ikke tid til. Men jeg tænkte, at jeg kunne tage udgangspunkt i de muskler, vi allerede har snakket om. Triceps og brachialis. Med triceps så udspringer den 3 steder fra. Den har 3 hoveder. Først og fremmest så udspringer den fra tuberculum infraglenoidale på
scapula. Udover det, så har vi, nu skal jeg se her, så i bagsiden af humerus, så udspringer den fra den proximale del af lige over sulcus radialis, og så den distale del, den udspringer lige under sulcus radialis. De begge to, de går ned, eller de alle tre, de går ned, og så hæfter de på olecranon, og de laver så den her ekstension i articulatio cubiti. De er innerveret af nervus radialis. Brachialis, den udspringer nede tæt på articulatio cubiti. Nu kan jeg ikke, jeg viser bare lige med humerus og ulna, for det er det, den sidder fast på. Den kommer fra den distale forflade af humerus, så hernede, og så går den ned på tuberculum ulnare og insererer der. De laver en flektion i articulatio cubiti, og de er innerveret af nervus musculocutaneus. Så har vi fysiologien. Så skal vi først beskrive karsystemets opbygning. Først så får vi pumpet blod ud til det systemiske kredsløb, ud af aorta. Det går videre i arterier, i arterioler, går ud til kapillærerne, hvor det udveksler ilt og næring. Så går det videre til venolerne, til venerne og til sidst til vena cava, som der går ind til højre forkammer. Højre forkammer pumper det videre til højre hjertekammer, som der pumper videre det i arteria pulmonalis ud til lungerne og lungekapillærerne. Så udveksler det en masse ilt. Det går så videre til venstre forkammer, videre til venstre hjertekammer og så ud igen til aorta. I forhold til hvordan sympathicus har effekt på kredsløbet generelt, så har den effekt på hjertet. Den øger både slagvolumen og så også slagfrekvensen, så hvor mange gange den pumper per minut. Og det øger så cardiac output, altså vi får mere blod ud til kroppen, og til sidst sender det så signal til dine arterier og vener til at lave vasokonstriktion, så den øger blodtrykket generelt. Yes, så skal jeg forklare ændringer i rumfanget i lungerne, henholdsvis med normal ventilation, både ekspiration og inspiration, og dyb inspiration og ekspiration. Ændringerne her i det kan man kalde tidalvolumen, hvor vi bare sidder og slapper af, det skyldes diafragma primært og en lille smule interkostal muskulatur. Det er, at diafragma trækker sig sammen, så kommer der mere plads til lungerne, og så vil den udforme sig og trække luft ind. Ved stærk inspiration, så vil vi samtidig med, at vi trækker vores diafragma sammen, og der kommer mere plads, så vil vi trække op i thorax og ud i thorax med vores skulder- og nakkemuskulatur, sådan så der kommer mere plads derinde. Så det er det, vi gør, når vi trækker rigtig meget vejr ind, så trækker vi hele vores bryst op. I dyb ekspiration, så vil vi rekruttere vores mavemuskulatur ud over vores diafragma og så videre. Og der vil vi lave en rigtig stor tryk nede i vores bughule, og så vil den pumpe op, sådan så vi puster rigtig hårdt. Sidst så skal jeg lige snakke om åndedrættets teori i form af hvilke kræfter der hjælper i de her situationer, som vi snakkede om før. Generelt så virker der altid de her elastiske kræfter og overfladespænding inde i lungerne. Så det er alt det her, som der prøver at trække lungen sammen så vidt muligt. Der er elastin inde i lungerne, og den her overfladespænding, den bliver så afhjulpet. Den trækker også lungen sammen, men den bliver afhjulpet af det surfaktant, der ligger inde i alveolerne, så den ikke prøver at trække sig sammen så meget. Udover det, så har vi thorax ligevægtsstilling, som der er lidt længere ude af, så generelt så er vores naturlige thorax ikke herinde, den er herude, men de to ting, altså lungerne og thorax, de bliver trukket til hinanden, sammen til hinanden. Det gør det ved hjælp af to pløverhinder. Vi har den viscerale pløverhinde, og så har vi den parietale pløverhinde. Så det parietale, det er den, der ligger på costa, og viscerale, det er den, der ligger på lungerne. De her to, de danner et undertryk, så de sidder sammen så vidt muligt. Og det er derfor, at thorax trækker ud af, og lungerne trækker indad, men derfor har vi den almindelige stilling, som vi har nu. Udover det, så virker muskelkraft også, som vi snakkede om før, når vi laver dyb inspiration, og bugtrykket virker rigtig godt, når vi laver dyb ekspiration.